stærkt ud, som om I vil tale med mig. Det var Tom. Ja. Pas på hovedet. Ja. Ja, nu er det for sent. Ja, det er det. Nu kommer hjem. Hej, kom her. Nu har vi sgu chancen for at få skillet forerne fra bukkene. Kom, nu der. Vil jeg låne den der legetøjshammer? Det hele er altså et stort svindelnummer. Unge mand. Pas nu lidt på. Jeg kunne grine ved tanken om, at jeg kom til dem for at få min ret. Vi stykker svensker narret, og det er os rigtig nok sparet for stor besværlighed. I var jeg dum. Der er mulighed for at købe den unge, smukke dame. Nej, altså, nej. Hun er ikke til salg. Ja, det ved du da ikke noget om, Olfert. Til denne bænk knytter sig faktisk en fængslende historie, der genspejler slægten Liljenkrones navn kun til hengivenhed for det smukke køn. Der skete nemlig det. Jeg har jo gået på en meget fin husholdningsskole i Schweiz. Kan du så lave frikadeller? Ja. Min mand er altså meget optaget. Var det ikke noget, jeg kunne... Nå, jeg kommer bare for at fortælle dem, at vi er blevet naboer indtil videre. Naboer? Ja, jeg har netop købt en nabogrund. Elhammer! Jeg taler til dem. Slip det der! Tak. Tak. Mange tak.